Her er pressens radioavis. Vi går nu over til sporten. Dagens samtale foregår med hr. Ole Bredmus, den kendte kapsvømmer. Se, i dag er det jo lige 30 år siden, at vi havde det store internationale svømmestævne på det gamle Helgoland. Der var de jo med, hr. Ole Bredmus, ikke? Jo, der var jeg med. Det var vel et stort stævne, ikke? Ja, det var et stort stævne. Var der mange mennesker, der overværede kampene? Ja, der var mange mennesker, der overværede kampene. Der var 48. Hvor mange løb? Løb? Der var skam ingen, der løb. Vi svømmede jo. Ja, de misforstår mig, jeg mener. Hvor mange løb svømmede de i? Hvem? Dem. Nå, mig? Ja. Jeg svømmede i ét løb. Ja, var det ikke i to? Nå jo, det var i to løb. Hvad var det første løb, de deltog i? Det første løb, det var 100 liter brystsvømning. Hvad nummer blev de så der? Der blev jeg nummer 8. Nå, jamen, det var jo ikke så dårligt i så fint et selskab. Nå, det var jo ikke så meget med selskabet. De stak jo fremme alle sammen. Hvordan følte de dem så bagefter? Våd. Ja, det forstår man jo. Det er vel også meget svært at vinde et sådan løb? Ja, det er meget svært at vinde et sådan løb. Hvad kræves der for at vinde et sådan løb? Ja, for at vinde et sådan løb, så kræves der jo, at man bliver nummer 1. Ja. Er det sværere at svømme i et løb med mange deltagere, eller er det sværere at deltage i et løb, hvor der er få deltagere? Ja. Nå, det er det. Ja, det er altså sværere at deltage i et løb, hvor der er mange deltagere. Man kan jo bedre klare sig, når man er alene. Ja. De deltog jo også i et andet løb, ikke? Jo, jeg deltog også i et andet løb. Hvad var det for et slags løb? Det var 200 liter rygsvømning for damer. Hvad nummer blev de der? Der blev jeg nummer 5. Nå, hvor mange deltagere var der i det løb? Der var 4. 4? Jamen, det er umuligt. Der må da mindst have været 5. Ja, altså, der var 4 for uden mig. Hvem vandt den strækning? Det gjorde Italien. Det var en af de uartige piger fra Venedig. Hun var et skrab. Ja, tak. Hvor lærte de egentlig at svømme, hr. Ole Bredmus? Ja, egentlig så lærte jeg jo at svømme i vandet. De var jo også ekspert i udspring i sin tid, ikke? Jo, jeg var også ekspert altså i udspring. Så kan de måske lige betro lytterne, hvad det vigtigste ved udspring er? Ja. Ja, det vigtigste ved udspring, det er jo altså, at man springer. Ja, så. Men hvad så er det næstvigtigste? Det næstvigtigste? Ja, det er jo altså, at man ser efter, om der er vand i bassinet. Ja, nu siger vi dem tak for deres åbenhjertige udtalelser, Ole Bredmus. Måske de lige til slut vil udtale deres syn på det hele i dag. Ja. Ja, jeg tror nok, at jeg skal sige, at der er mange, der er ude og svømme i dag. Mange tak, Ole Bredmus. Tak for det. Tak.